Wurde damals geboren, 64, 66. Ja, nicht so ganz. Also schon zwischen beide Geräusche. Ja, können sich auch. Det er simpelthen så svært, når man kommer op i den højde her. Jeg sidder bare og tænker på at spise dernede. Vi er kommet ind. Nej, vi er altså ikke kommet ind herfra. Vi er kommet herfra. Ja, fordi at der var det der parkindhus, og så var der det der indkøbscenter, og det er derovre. Ja, det er rigtigt.